5 minutter, eller så noget deromkring. Og der var cykelstativerne her, de var fyldt op med cykler. Prøv at se, hvor der holder tilbage af cykler. 3 i løbet af 5 minutter. Jeg har været herude i cirka 5 minutter. Der kan du se, hvordan folk de flygter, når jeg kommer i nærheden af dem, åbenbart. De kan åbenbart kende min knallert, hvor farve den er, og hvordan den ser ud. Det er min knallert, den der. Og der kommer ingen cykler ved siden af. Nej, selvfølgelig. Nej. Der er ingen, der skal holde ved siden af mig, åbenbart. De tør ikke, eller de vil ikke. De vil ikke forgiftes, fordi jeg holder der. Men det er typisk aspergenser, du. Det er typisk aspergenser, ikke? Men sådan er det. Folk, de flygter, når jeg kommer i nærheden. Når jeg er ude i farvand, så flygter folk. Der var fyldt op med cykler, da jeg kom her.